Så bliver det fin finale i drenge 5, 6 og 7 år. Det blev en ensom affære her for Vitus Tolstrup for Randers, men publikum. Og det er her lige Vitus i gang. Vitus, han havde fødselsdag i går. 6 år, denne lille dreng, mine damer og herrer. Sådan der. Men det er sådan, at de kan høre om fritter i pausen. Der er i de trøje der. Ja, lige præcis. Og de er bedre end dem på arbejde. Det er Vitus Tolstrup, Randers BMX, der har denne her B-finale i sin hule op. Der er ingen konkurrence fra nogen af de andre ryttere. Det bliver en stensikker sejr. Tak for det. Sidste sving. Det bliver Vitus Tolstrup, Randers BMX. Giv ham en hånd. Shots. Oh no. Oh, someone wants to throw up. Don't Never mind, I'm fine. Listen. Guitar, to-